Jonas Brix Damborg. Senest der spillede vi 2-2 i Horsens og fik sæsonens første point. Er vi inde i en opadgående formkurs, som du ser det? Ja, i forhold til de forrige kampe, så har vi da fået point på tavlen nu. Og jeg synes også, altså for første halvleg var ikke særlig godt for os, men anden halvleg, hvor vi kommer tilbage i vores 4-4-2, der så vi godt ud. Så jeg håber, at det giver tro på optimisme, fordi at nu er vi på tavlen og kommer også til at møde et presset mandskab. Så det bliver en spændende kamp. Jeg vil sige, at vi kommer til at møde et presset mandskab. Vi ligger begge to i bunden lige nu med et point hver. Gør det, at kampen er lidt ekstra vigtig? Ja, bestemt. Altså, vi er også presset på point, og OB har heller ikke fået den start, som de havde forventet. Så det bliver en kamp, der bliver rigtig vigtig. Og, jeg tror, det bliver lidt taktisk til at se anden først, og så bliver det nok et mål, som det bliver mange gange, der kommer til at åbne kampen. Og der skal vi se, om vi ikke kan være de første til at score. Hvordan skal vi sikre os, at det er os, der trækker det længste strå på lørdag? Jamen, jeg synes, det er vigtigt, at vi kommer tilbage til det, som vi var gode til i sidste sæson, og prøve at se, om vi kan få Goofy til at holde nullet sammen med forsvaret og alle os andre. For det er vigtigt. Vi kan ikke, det snit, som vi har lige nu, det er ikke prangende, og vi kan ikke score 3 kasser i hver kamp, som det kræver lige nu, for at vi kan vinde kampene. Så vi skal se, om vi kan få lukket af tilbage til, fordi så har vi så meget kvalitet i de offensive kræfter, at vi også nok skal komme frem til nogle chancer, så vi kan vinde kampen. Tak skal du have.